Jeg fandt Rogan her. Ben, jeg re-stealth. Out of range for mage. Out of range for mage. Jeg er stealth, Jeg prøver at komme væk. Ah, han fanger mig. Han, de har targetet dig, Ben. De targetet dig. Yes. Blind the mage, blind the... Nej, det får jeg ikke lov til. Blind the mage, blind the mage. Han trinket det. Hvorfor er du ikke på rogue, Benja? Fordi jeg stod i frost, var det ikke det? Død, han er død, han er død. Jeg heler, hold dig ud af kampen, hold dig ud af kampen. Han er efter dig, han er efter dig, han er efter dig. Hen til mig, hen til mig. Nå, okay, hold dig ud af kampen. Ud til væggen, ud til væggen, ud til væggen. Ud til væggen, ja. Lige præcis. Hold dig ud. Det er derfor, jeg siger, du skal ud til væggen. Kan du se det? Det er PvE-spil med det der content, ikke? Ja. Is considered one of the most complex fantasy worlds ever created. Jeg tager lige noget damage, bare rolig, Ben. Jeg skal nok... Ja. Husk at nuke lock'en. Jeg hopper ud. Ja, skal du komme væk? Fanget. Ja, nej, jeg er ude, Jeg bliver ved med at presse ham med lock'en der. Jeg går over til hans Japanese typo drums and metal chains on strings inside the can. These sounds emphasize. Jeg healer herom bag. Blinded mage, blinded mage. Han er død, han er død, han er død. Benja, kan du klare det? Ja, jeg er lidt bagud. Jeg er klar. Du er der. Okay. Ja, det er samme ham sådan, så han bløder, han bløder, han bløder. Jeg kigger den næste. Jeg er fyret. Kigget? Nej, jeg er også fyret. Jeg fik ikke lov til at kigge. Jeg så ham lige en clone. En clone. Clone. Jeg røg ned, jeg røg ned. Okay, jeg hopper lige ud så. Jeg er i stedet, jeg er i stedet. Kan du komme ud også? Ja, ja. Jeg hopper ind igen. Jeg bruger den der. Og så kigger den, kigger den, kigger den. Ja, jeg tager en stein, begynder at kaste igen så. Der, kom. Fuck, jeg nåede den ikke. Kan du lige pille ham? Jeg står lige med et par hot på. Jeg er stadig, jeg stunner ham, hvis han kommer om til os. Jeg får restart også. Jeg er silencer og mage, eller paller med mig. Ja. Han er silent, paller er silent. Ja, jeg ses efter den her, Den er på, min er på. Så kaster jeg min bagefter. Åh, oh, der var den. Det var den forkerte, undskyld. Benja, jeg tror du skal... Ja, det er samme warrior, bare roligt. Jeg kigger den næste, fordi jeg wasted en... Ej, der var hurtigere end der. Der kigger jeg. Jeg er i stealth igen. Godt, så hopper jeg lige ud her. Ja, jeg er også dukket. Jeg gør lige sådan, så de ikke kan se stealth. Jeg løber over og tager den anden. Ikke? Ja. Er du okay? Ja, okay. Jeg kom bare derovre. Jeg fik den her. Fang ham. Jeg har stor bleed på, Han er boblet ud med dig, ud med dig. Pis. Ja, jeg har stor bleed på hans damage nu. Jeg har 5 combo point på ham, og jeg er i stedet. Snappet. Han er garrote. Han er i cyclone. Og jeg skal nok... Retaliation. Og han er immun til... Hvorfor fanden var han immun til... Nå, det er fordi jeg blindede den forkert igen. Det er 2 gange, jeg gør det nu. Okay, din cyclone skal komme nu, Benja. Jeg er på. Kan du cycle til for det her? Ja, det kan jeg sagtens. Han er blindet. Han er cyclone. Jeg er cyclone efter den her. Sorry, jeg ikke sagde det. Løb, Benja, løb. Det er samme warrior. Jeg har fuldt liv. Jeg får en restart nu. Han lå ned mig. Okay. Zapper der. Kom bare, Benja. Jeg ses her. Han er på. Jeg fik knockdown. Ej, jeg røg ned. Undskyld, Benja. Jeg er sikker. Der er bjørnen. Så
Survival, jeg survival. Jeg står bare en bane. Løb, løb, løb. Full gouge, full gouge, full gouge. Jeg er stukket. Stik af, hvis du kan. Det gør jeg også. Jeg står healer på broen nu. First aider. Kommer du væk? Jeg kommer væk. Jeg fik restart. Jeg har fuld liv. Jeg kommer ind. Se til priesten. Jeg skal væk, jeg skal væk, Benny. Løb, løb, jeg rooter, jeg rooter, jeg rooter. Kom, jeg cycler, jeg cycler, jeg rooter. Løb, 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 løb. Jeg kommer ikke på den, jeg kommer ikke på den. Han er blindet, han er blindet. Skal altså lige være bedre til at holde ham, Benny. Holder du dem? Løb, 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 løb. Priest er rooted, priest er rooted. Er du stealth? Ja, jeg er stealth. Men de kan se stealth. Han bliver zappet nu. Jeg springer. Jeg ses efter denne. Ej, jeg er fyret, jeg er fyret. Jeg nåede ikke at få min af, jeg nåede ikke at få den af. Han er stunnet, han er stunnet. Jeg bærer stunner ham efter den her. Nej, han er silent, silent, silent. Kør på, kør på. Har du snart noget nuke? Eller CC? Kommer der. Han er clone. Jeg silencer ham efter den her. Nej, jeg kunne ikke, jeg kunne ikke, jeg fik ikke lov. Kan du komme væk, kan du komme væk? Pain suppression på, pain suppression på. Jeg ser ham ikke. Mindshare, mindshare, mindshare. Sabbet, han er sabbet. Pas på, du skal have en CC på ham, Benja. Jeg tager ham, tak. CC er på, CC er på. Okay, jeg har ham her. Smoke bomb. Blind. Nej, han røg af. Han røg ned. Warrior død, warrior død, warrior død. Han er sabbet. Køn på ham den anden. Jeg silencer ham. Ja. Er du med? Jeg kloner ham, hvis jeg kan. Jeg blev stunnet. Jeg kører stun på ham. Hvor fanden er han henne? Ah, pis. Mit liv, jeg er nødt til at stikke af. Stik af, Benny. Jeg står og tænker lidt her. Dit liv også, husk det, ikke? Ja, ja, ja. Er du klar til at lidt, Benny? Ja, ja, jeg har hots på og sådan noget. Jeg er helt lige modsat i hjørnet nu. Det er det dig, der skal klare den. Jeg er i stealth igen. Jeg kommer på nu. Han er silence, hvis du kan cycle ja, efter den her. Ja, har den efter den her. Han er i klonen. Jeg blinder ham bagefter, han er target 2. Ej, jeg er i trinket. Kan du kigge den? Også, den nej, jeg kan ikke, jeg kan ikke, jeg kan ikke. Oh, den havde han gemt til en rainy day, han havde. Jeg har ham. Cyclone ham, Benja. Vores kan ikke. Han er immun for, han er immun for. Så hop ned til mig, hvis du kan. Ja, den er stukket. Jeg fik restart. Jeg fik restart. Jeg bruger min shadow melt. Jeg står her og holder øje med dig. Han fik en zap, så han kommer ikke lige med det samme. Han ser mig ikke, han ser mig ikke, han ser mig okay, ikke. Okay, han er zappet hans main target. Nu skal vi bare på. Det er så ham, ham der. Jeg ser her. Ja. Han er clone. Jeg har blind klar. Dø, dø, din idiot, dø. Blind, bare for overskud. Herovre. I har ikke set mig. Jeg kom ind. Det bliver vi nødt til nu. Ja. Blinder den anden. Nej, bare bliv ved med at blinder ham nu. Han trinkede. Jeg prøver at klone ham, jeg prøver at klone ham. Ja, jeg er ude. Det er også en svær kamp der.